haft masser af energi til at følge en rigtig spændende session, som vi skal til at tage hul på. Titlen er Fokus på særlige værdifulde landbrugsområder. Som gammel journalist, så vil jeg oversætte den titel til Kampen om jorden. For det er jo det, det handler om. Jeg har lige kørt tværs over Danmark her til morgen og sad og tænkte på, at jeg kørte igennem vores land. Det er mit land. Men det er også Torbens land, og det er Kristens land. Det er alle jeres land. Og som nogen vil sige, for 50 år siden, der var vores land bundens land. Men i dag, der er der dem, der ser på fugle. Der er dem, der vil køre hurtigt fra en by til en anden. Der er dem, der vil bygge nogle byer. Der er dem, der gerne vil have noget EU-lovgivning implementeret. Kort sagt, der er et hav af interesser involveret i vores land. Og når en vare efterspørges, så stiger værdien. Og jeg tror, at det værdifulde og de værdifulde landbrugsområder og de særlige værdifulde landbrugsområder, det er et begreb, som er meget forskelligt, alt efter hvem man spørger. Og derfor så er det fantastisk dejligt, at vi i dag kan trække på en kapacitet som Christen Touborg, fordi hvad må vi gøre, når de forskellige interessenter i samfundet ikke kan blive enige? Så kalder vi på politikerne og siger, kære politikere, nu må I udstikke en retning, veje interesserne og finde ud af, hvad der tjener os bedst. Og så er det jo, at virkeligheden, og det er den Torben sidder med som formand for Dansk Planteproduktion, Torben Hansen, han kan både se det fra traktoren, men han kan også tale på producenternes vegne. Og hvordan er det så med de særlige værdifulde landbrugsområder i praksis? Det er sådan set det, vi lægger ud med her. Og for nu at være ganske ordentlig, så lægger vi ud med gæsterne først. Så Christen, velkommen til dig. En mangeårig politiker for SF, men også en djerv bonde her lidt vest for Herning. Ordet er dit. Tak, og tak for invitationen til at komme her. Nu præsenterer du mig som politikeren. Det er jeg nødt til at begynde med at sige, at jeg har været i Folketinget og været fødevareordfører og landbrugsordfører for SF i 17 år. Men her ved sidste valg, der gled jeg ud, politiker, sådan en aktiv politiker, er jeg jo så ikke i øjeblikket. Mit indlæg, det er ikke et plastikforedrag, det ligger ikke rigtigt til mig, så det er ordets magt, I får, og har tænkt igennem, og så vil jeg bestræbe mig på at gøre det rimelig kort. Og det har jeg aftalt med Torben, det vil han også prøve, så vi kan få en ordentlig debat om de her forhold, hvad væsentlige forhold. Jeg skal kort præsentere mig lidt nærmere. Vi er 6. generation på vores gård. Det er en gård på 45 hektar, og det anser jeg jo for at være værdifuldt landbrugsområde, det jeg har specielt. Vores læsgård, den kendetegner egentlig fantastisk godt udviklingen i landbruget. For de der 45 hektar, der var min bedstefar jo nærmest proprietær. Min far, han var gårdejer. Jeg har været husmand. Og næste generation, der lige er flyttet hjem, de blev fritidslandmænd. Så de siger et eller andet om, hvad 45 hektar, der ikke er blevet hverken større eller mindre i mellemtiden, hvad det er, udviklingen har gjort på dette. Der har jo været offentlig planlægning og landbrugsjorden i rigtig mange år. Og det er jo så det, vi skal fokusere på med dagens emne, særligt værdifulde landbrugsområder. Men det har jo været under forskellige forudsætninger. Når man tænker noget tilbage, så må man jo sige, den store udstykning, der blev foretaget, og det er jo hen imod, i hvert fald 70-80 år siden, den gjorde meget ud af en meget retfærdig fordeling af den værdifulde landbrugsjord. Det var ikke nødvendigvis set i nutidens briller det klogeste at udstykke i 20 og 30 tønder land til hver familie, men det var jo tilstrækkeligt dengang, så det var i den tid, hvor det vel var fornuftigt nok. Efterfølgende så blev nu indført meget, meget restriktive regler i landbrugsloven for hvem og hvordan det gode landbrugsjord, det måtte benyttes. Og det er jo mindst i forbindelse med EF-tilslutningen, hvor man jo der så en mulighed for, at vi måske kunne få landet overtaget af de der slemme sydeuropæere, eller i hvert fald de andre EU-borgere, så vi laver nogle helt særlige regler. Det ved I jo alt om.
Men når jeg godt tager det med her, så er det fordi, jeg vil godt sådan tegne lidt billedet af, hvad er det, vi har haft som idealer for vores landbrugsjord, og hvordan er det gået. Jeg har faktisk været medlem af Statens Jordlovsudvalg fra 82 til 90. Og det vil sige, at jeg har haft fingrene nede i substansen, haft fingrene i jorden omkring administrationen af landbrugsloven. Og jeg vil jo nok sige, at dengang, der var administrationen meget, meget restriktiv. Selvfølgelig også alt for restriktiv. Og jeg vil godt give jer det eksempel, jeg synes, der måske her er det værste sådan rent i praksis. Når vi kom ud på en landbrugsejendom, der skulle udstykkes, så må restparcellen jo kun være på 2.000 kvadratmeter. Selvom man helt tydeligt kunne se her, enhver kunne se her, det ville være hensigtsmæssigt, at der var en hektar, fordi det kunne passe. Det kunne man simpelthen ikke. Vi fik gennemført en dispensation til, at man kunne gå op på en tønde land, altså på 5.000 kvadratmeter. Men det er bare et eksempel på, det er heldigvis ændret, skal jeg sige jo, for længe siden. Men det er et eksempel på, hvordan lovgivningen kan gå over gevind, i forbindelse med, at man forsøger at beskytte den gode landbrugsjord. Altså, man tog kun hensyn til landbrugsjorden som det absolut eneste. Og de mennesker, der måtte købe restparcellen, ja, det var sgu deres problem, hvordan de ville være der. Altså, der var ikke plads til at have en hest eller to får, fordi det var altså kun den lille del. Det var selvfølgelig, efter min opfattelse, alt for restriktivt og alt for enøjet at kigge på den gode landbrugsjord. Dengang der var det også meget vanskeligt for kommunerne at få lov til at udlægge landbrugsjord til andre formål. Jeg kan give jer sådan et lille sjovt eksempel fra Struer Kommune, der allerede dengang i 80'erne, og vel også før, søgte om at få udstykket et stykke jord til byggejord, altså byzonejord, god landbrugsjord, og det sagde Statens Jordlovsudvalg jo nej til. Og de har så været, det har været forhandlet, Gud ved hvor mange gange, det har været genforhandlet, Gud ved hvor mange gange, med afslag, helt indtil for 5-6 år siden, så fik Struer så alligevel lov til at lave deres byggemodningsprojekt der. Det synes jeg selvfølgelig er for restriktivt også, at man, fordi der må jo være plads, men vi skal være meget opmærksomme på, at vi har kun den jord, vi har. Og der er vel gået 10.000 hektar om året til andre formål i de senere år. Og derfor er det godt at have en restriktiv holdning til det. Men altså selvfølgelig under rimelige hensyn. Og derfor er planlægningen så vigtig. Derfor er det så vigtigt, at vi får fastlagt, hvor er det så, vi skal have landbruget. Hvor er det, vi skal have byzonen. Hvor er det, vi skal have industrianlægene, herunder biogasanlæg og så videre. Fordi det er jo nok sådan, nu har jeg givet et par eksempler på meget restriktiv holdning, så synes jeg, at man i de senere år jo er kommet for meget i den anden grøft, sådan at man jo stort set får lov til det, der søges om fra offentlig side eller fra erhvervsside, der har i en del år ikke været den store beskyttelse af landbrugsjorden. Det er tippet meget over. Jeg synes, det er gået fra den ene grøft til den anden grøft, og nu må vi se, om vi kunne prøve at komme op på vejen og køre i stedet for. Det vil anse for at være rigtig godt. Men det er nok, det er sket jo i forbindelse med, at vi har liberaliseret landbrugsloven. Og det har vi jo gjort i løbet af nogle gange, men især må man jo sige, at den sidste gang i 10, der er det jo en voldsom liberalisering af landbrugsloven, der er sket. Og jeg tror, at det hænger noget sammen, at når man på den ene side liberaliserer så voldsomt, og der kan man jo sige, der er det jo på alle leder, det er godt nok lige måske helt inden for emnet, men altså der har man jo både bopælspligt og selskabseje, og der er jo stort set ikke noget tilbage af det enige projekt, eller næsten enige projekt, der har kørt igennem mange år i Folketinget omkring landbrugslovgivningen. Der stemte vi jo imod den landbrugslov. Og det betyder sådan set også, at I kan godt forvente, efter min opfattelse, at vi laver en hel del af det om, som landbrugsloven blev belemret med.
Det er jo helt klart, og det har jeg sagt fra Folketingets talerstol, så det kan jeg også godt sige her. Det var jo Axelborg, der bestemte, hvordan landbrugsloven skulle se ud. Det var ikke Christiansborg, det var Axelborg. Vil jeg gøre, hvad jeg kan for, at vi får nogle af de her ting ændret, for det mener jeg, at vi trænger utrolig meget til. Nå, men det var lidt en parentes, fordi det var jo så egentlig ikke helt landbrug, ikke helt emnet. Man har jo i en lang tid haft amterne til at foretage den overordnede planlægning af det åbne land, og herunder jo også jordbrugsinteresserne. Det ved jeg godt, at det var der mange steder meget kritik af i landbrugskredse. Men siden vi har fået kommunalreformen, og det er blevet kommunerne, så synes jeg at kunne registrere, at man ikke er helt så utilfreds med amternes administration, som man har været. Sådan så vestjysk. Det er jo klart, en uklog handling, uden at forberede kommunerne på det, og så bare kaste det hele i hovedet på dem. Det har jo også vist sig, at det har altså fungeret særlig godt. Så derfor er vi altså nødt til at køre meget mere grundlæggende ind på og for at lave en ordentlig planlægning af, hvad er det, der skal foregå, og hvordan sikrer vi den særlig værdifulde landbrugsjord. Det er min opfattelse, at den administration, der foregår af landbrugsloven, eller altså af det åbne land, af landbrugsområdet nu, den er alt for firkantet på mange måder. Og med hende er der tvivl om, at vi bør se meget mere nuanceret på, hvor er det, vi har de følsomme områder, og hvor er det, vi har de robuste områder, og så må vi jo give nogen, så må vi løse op for produktionen der, hvor vi har de robuste områder. Og det vil så indebære jo, at i de følsomme områder, der vil der jo så blive flere restriktioner. Og jeg vil også godt i den forbindelse sige, at jeg synes, det er naturligt, når vi nu skal til at udpege, når kommunen nu skal til at udpege områder til særlige landbrugs, særlig værdifulde landbrugsområder, inklusiv store bygningskomplekser, måske jordløse landbrug, biogasanlæg, altså industrianlæg og sådan noget, så mener at vi må diskutere her, hvor skal grænsen være for det første. Altså der er jo fra nogen side i hvert fald, der er jo lagt op til 500 dyreenheder i forlængelse af grøn vækst, at det er det, der er grænsen. Jeg kunne meget vel forestille mig, at man gik længere ned end det. Og så synes jeg, at det vil at det naturligt vil indebære, at så bliver der jo restriktioner på de andre områder. Altså det, kort sagt, at når man giver det, man kan kalde en positiv planlægning i landbrugsområderne, så efter min opfattelse vil det naturligt give nogle restriktioner i de områder, der så ikke bliver udlagt til landbrugsområder. Det er nok noget af det, vi kunne måske komme til at diskutere lidt om, men det synes jeg vil være en naturlig måde at gøre det på, fordi nu skal kommunerne jo altså kortlægge direkte, hvad er det så for områder, vi snakker om, og lave en jordbrugsanalyse af det, altså for eksempel bedriftsstrukturen og jordbrugserhvervets natur- og miljøgivende forudsætninger osv., altså en gennemgående analyse, og det synes jeg er godt, at man får det fat i det helt fra bunden. Så skal jeg lige, for jeg har lov at gøre det kort, og så er det nu, lige rundt omkring biogasanlægene, fordi det er vel det, der er meget, meget aktuelt. Vi står jo lige over for en energiforlig i Folketinget, og skal nok lade være med at foregribe begivenhedernes gang, men kun sige, at for mig er det meget vigtigt at holde fast i, at møg fra husdyrene, som man putter i biogasanlæg, det er altså gødning og ikke et restprodukt, der kan betragtes som affald. Derfor er jeg meget kritisk over for, at man laver store biogasanlæg. Nej, jeg er tilhænger af biogasanlæg, jeg er meget tilhænger af det, jeg er også tilhænger af
store fælles biogasanlæg, det er Enhedslisten ikke for eksempel, men det mener jeg er fint nok, men er modstander af, at restproduktet det skal brændes af. Modstander af, at vi via at etablere biogasanlæg faktisk får for det første mulighed for mange flere husdyr i bestemte områder, og for det andet, at man økologisk set bryder grundreglerne, nemlig at husdyrgødning, det er altså gødning, og det er ikke affald. Og derfor mener, gødningen skal jo altså tilbage på jorden. Det er klart en økologisk opfattelse her. Så det var lige det, jeg skulle have sparket af her i sidste minut, og så håber vi får en god debat. Tak til dig, Christen Touborg. Det er bare med at få smurt pennen og noteret, fordi der bliver masser at komme igen på her, kan jeg høre. Vi iler videre til dig, Torben Hansen, formand for Dansk Planproduktion. Og jeg kunne da høre, at der var der et par steder, hvor I kan blive helt uvenner, men lad os se, hvordan det ser ud i den virkelige verden. Nej, jeg ved ikke lige, i forhold til det, du sagde, Anders, da du kørte over, så når jeg kigger på det og kommer som Sjællands bonde, så i stedet for vores land, så vil jeg næsten kalde det vores vandland en gang imellem. Det er i hvert fald det som jeg som bonde kigger på. Jeg har sammen med min familie en ejendom, en planlagsejendom i det østdanske, og jeg er også ligesom kristen. Mine bedsteforældre, de havde også de der cirka 70 tørre land, og dengang, der kørte man rundt i en kæmpe Chevrolet på 8 cylindre. Ja, det gjorde vi nu. Og da jeg så blev født i 60, så er det sådan set kun gået tilbage der lige siden. At dengang, der havde vi i Danmark et landbrugsareal på cirka 3,2 millioner hektar. I dag, der er vi på 2,5 millioner, og hvis den udvikling fortsætter, som Christen også var inde på, at vi mister 10.000 hektar, vi mister godt og vel 20 hektar om dagen, jamen så står vi i år 2050 med et landbrugsareal på godt og vel et par millioner hektar, så der sker en kraftig udvikling i nedadgående trend i forhold til vores landbrugsareal. Derfor skal vi have rigtig meget fokus på, hvordan udvikler det sig i fremtiden. Og nogen siger, at vi får city farming, og vi skal til at stavle grisen oven på hinanden, og vi skal putte tingene ind i byerne. Det tror jeg stadigvæk ikke på, vi skal. Jeg håber stadigvæk på, at landbruget hører til ude i det åbne land. Vi gennemgår en voldsom strukturudvikling inden for landbruget, hvor vi vel kun er en ottendedel af, hvad vi var for 50 år tilbage. Og vores produktion vil blive koncentreret, den store del af produktionen vil blive koncentreret på nogle meget store brug, og det er lige meget, om vi snakker konventionelle brug, eller vi snakker økologiske brug. Hvis vi skal have nogle arbejdspladser, vores medarbejdere synes er interessante fremadrettet, så er jeg 100% sikker på, at vi får hovedparten af vores animalske produktion, får vi nok koncentreret på omkring 1.000 brug i Danmark. Så det bliver en voldsom udvikling, det bliver en voldsom udfordring, og jeg er 100% sikker på, at hvis vi gør det rigtigt, så har vi stadigvæk placeret de husdyrbrug ude i det åbne land. Vi skal bare finde en måde at gøre det på. Fordi de landmænd, som går ud og investerer måske mere end 100 millioner kroner landmænd eller selskaber, det kan godt være, at landbrugsloven, den bliver... Jeg er jo spændt på at se, hvad den nye regering gør, om den egentlig ikke tager og liberaliserer landbrugsloven endnu mere, Christen, end det, du siger. Så jeg kunne godt forestille mig måske, at vi havde en regering, der gik endnu mere til makronerne, end det, der skete i 2010. Så det bliver rigtig spændende at se, hvis vi vil sikre beskæftigelse og vækst og beskæftigelse inden for landbrug. Jeg kan i hvert fald høre, at fagforeningerne er der ikke så langt fra at tænke tingene lidt større end de er i dag. Men det var ikke det, vi nok skulle gøre. Men egentlig se på den million hektar, vi ser ud til at miste inden for landbrugsproduktionen. Hvor glider den hen? Og når vi kigger på det, så går cirka 80% af den million, eller den tredjedel af landbrugsarealet, vi mister, det gør, at den bliver faktisk funderet. Der bliver indlagt asfalt eller bygget hus på det. Så det er voldsomme forandringer, der sker. Samtidig med, at vi indskrænker landbrugsarealet med en tredjedel, så tredobler vi verdensbefolkningen. Så det giver nogle gevaldige udfordringer. Og så er det egentlig, hvad er det egentlig, der er det mest værdifulde, når vi kigger fremad? Er det miljøet? Er det naturen? Er det fødevareproduktionen? Eller er det energiproduktionen, som vi skal have fokus på? Eller er det helt andre produktioner? Jeg tror egentlig også på, at landbruget det er en dynamisk størrelse. Vi kommer til at tænke andre produktioner, og det er lidt enøjet at bare sætte en energiproduktion på. Jeg er 100% sikker på, at vi får bioraffinaderier fremtidigt fremadrettet,
planteavl, det skal jeg jo så også sige som formand for planteproduktion. Jeg er 100% sikker på, at planteprodukterne bliver fremtidens byggestene i samfundet. Det bliver ikke kun fødevarer, det bliver energi i den nederste del af bioraffinaderi, forfinet op til råvarer til industrien, og så til fødevarer, og så medicin og andre ting. Så der ligger nogle store udfordringer der. Men når vi kigger ned over listen, hvordan kombinerer vi det? Og det er vel egentlig også noget af det, vi går meget ud for inden for landbruget, at sige, hvordan får vi samtænkt de her ting, så vi både har en stor fødevareproduktion, vi udvikler landbruget fremadrettet, og hvordan beskytter vi så naturen og miljøet? Og hvordan undgår vi at få lavet alt for enårige tænkninger i Danmark? Fordi vi kan ikke sammenligne os med Sverige. Danmark er et landbrugsland, og landbruget fylder rigtig meget. Og vi skal bare finde en eller anden måde på, hvordan landbruget fylder godt på den gode måde, så vi er stolte af det. Når vi snakker meget i landbruget omkring, så vi skal prøve på at samtænke tingene, og Christen var også lidt inde på at sige, at vi skal have udpeget de robuste arealer, og vi skal have udpeget de sårbare arealer. Men det er måske en lidt konservativ holdning at sige, at nu kan vi udnævne det ene, og nu kan vi udnævne det andet. Det robuste areal, der skulle vi gerne som landmænd kunne køre fuld knald konkurrencemæssigt. Hvis vi skal klare os i, og det er simpelthen lige meget, om man har en økologisk produktion, eller man har en konventionel produktion, man har planteavler, eller en animalsk produktion. Hvis vi ikke kan have nogenlunde samme konkurrencevilkår som vores konkurrerende lande, så klarer vi os ikke op på den høje jord. Hvordan får vi samtænkt tingene? Hvordan får vi klaret de miljømæssige udfordringer, når vi så først får sat tingene i perspektiv og bliver enige om, hvad er det så for nogle rammer, vi skal udfylde på det miljømæssige område? Hvordan får vi klaret dem i en kombination af det? Og der siger jeg så bare, at det kan godt være, at vi skal have fokus på lavbundsområderne herude, som måske har en større kvælstofudvaskning. Det skal vi også have soneret. Vi har også en klimabelastning herude for lavbundsjordene. Hvordan klarer vi det? Og behøver vi at marginalisere dem? Eller er vi så rige, så vi bare kan marginalisere lavbundsområderne? Eller siger vi, at vi vil egentlig både have noget natur og noget miljø og noget produktion ud af lavbundsområderne? Og der mener jeg sådan set, at vi har nogle store muligheder, hvis vi tænker bioraffinering ind, hvis vi tænker energifremstilling ind fremadrettet. Der kan vi få nogle kombinationseffekter, og vi behøver ikke bare marginalisere lavbundsområderne. Når vi skal lave udpegninger i forhold til miljø, sårbart, robust, så er vi simpelthen nødt til at næsten skal ned på markniveau og finde ud af, hvad har den miljømæssige konsekvens for det lavbundsområde? Hvad påvirker det? Er det et af de områder, der slipper rigtig mange klimagasser løs? Er det et af de områder, der frigiver rigtig meget kvælstof? Eller er det ikke? Og hvordan får vi så løst det? Vi kan løse det enten ved at smide det ud af produktion, eller også så kan vi måske sige, så laver vi noget pil. Det er ikke alle steder, vi gerne vil have pil langs med vandløbene, men så kan vi måske lave noget græs, og vi kan godt, bare vi har, det gør ikke noget, vi har et stort input på arealet, hvis vi også har et stort output på arealet. Så vi kan godt skabe en miljømæssig balance på den måde. Og så egentlig sige, at Danmark er ikke større end som så. Hvordan får vi stadigvæk opretholdt en for mig at se forhåbentlig stor landbrugsproduktion? Hvordan får vi, og jeg har været lidt inde på omkring råderummet, der er pres på byudviklingen, vej, og der er pres på naturområdet. Og mit håb er bare ikke, at vi sætter os ind i den kommende planlægning og siger, at nu vælger alle andre først, og siger, at nu vil vi gerne have byområder, nu vil vi gerne have rekreative områder, nu vil vi gerne have grønne fingre, og så alt, hvad der bliver der, eller den smule, der så bliver tilbage, siger, at det er så der, vi laver landbrug fremadrettet. Så at planlægningen skal ses bredt, og jeg håber ikke på, at man i den kommende fase vil sætte sig hen og sige, nu lader vi alle andre vælge først, og så det, der bliver tilbage til, det er så landbruget, der får det. Det store spørgsmål for os er også, hvordan får vi lavet det aktive samspil med kommunerne, med de offentlige myndigheder, med interesseorganisationer, så vi får lavet det her forhåbentlig i et samspil. Vi skal forhåbentlig væk fra skrivebordet, fordi det bliver ikke inde ved skrivebordet, at tingene de bliver løst. Vi skal ud og prøve på at finde ud af, hvor er det, vi vil have den konkrete landbrugsproduktion, og hvad er det for nogle områder, der er robuste, og hvad er det for nogle, der er sårbare.
Jeg kan også sige, når vi kigger hjemme på det lokale, dengang amterne var der, der er nogen, der vil sige, at det var ærgerligt, at amterne de blev nedlagt. Det kunne egentlig godt være, at vi skulle have gjort amterne til kommuner i stedet for. Så har vi måske fået lavet den rigtige løsning. Men når jeg kigger på det lokale område, jeg færdes i, dengang vi havde noget, der hed Frederiksborg Amt og Roskilde Amt, når de lavede landbrugsredegørelsen, når jeg kiggede uden på landbrugsredegørelsen for Frederiksborg Amt, så var der sat et naturområde på forsiden, og når jeg kiggede på Roskilde Amt, så havde Ebensgaard sat en plov og en traktor og en plov ude på forsiden af landbrugsredegørelsen. Så det var ligesom, at man betragtede det samme område faktisk med de samme landmænd, når man boede tilfældigt, om man boede i Roskilde eller Frederiksborg Amt. Det var sådan set lidt en tilfældighed, men tilgangen var ikke ens. Vi har også eksempler på, at når vi går ud og sonerer i forhold til særligt værdifulde landbrugsområder, så kigger man også på i for eksempel Frederiksborg Amt, hvad var jordklassifikationen? Og der måtte man jo så konstatere, at den mest værdifulde jord i Nordsjælland, den faldt egentlig ud. Det var i Hornsherred, hvor man dyrkede alle kartoflerne, hvor der var den høje værditilvækst per hektar. Jamen det havde man så fået gjort til ikke særlig værdifuldt landbrugsområde, fordi det var ikke den stiveste lærjord, kartoflerne gror i. Så der er egentlig en masse ting, man skal have fokus på der. Men egentlig sige, at planlægning, pas på ikke at dræbe landbruget med det. Vi kan bare se i forbindelse med, bare for 2 dage siden, jeg ved godt, det er mindre målestok, når man siger, at nu projekterer vi en motorvej. Jamen, når man har projekteret en motorvej, så går der måske 40 år, inden motorvejen kommer, men de huse, de ejendomme, der ligger tæt på motorvejen, de bliver sådan set usælgelige i den mellemliggende periode. Så vi skal lave planlægningen på den gode måde. Det skulle sådan set være mit første overordnede budskab på, lad være med at lave landbruget til sådan et eller andet lille reservat, hvor man kan tage lidt ud og se på landmændene, der hopper rundt derude i weekenden. Vi er et landbrugsland, og det skal vi prøve på ved fælles hjælp at få skabt plads til. Tak til dig, Torben. Landbruget skal ikke være sidste vælger, hører jeg dig sige blandt andet.